det er simpelthen en fordel af dimensioner at melde sig ind, hvis man har, hvad skal jeg kalde, musikbusiness kørende, og man vil være musiker og er musiker. Man har et sted, man kan komme til, møte andre musikere og fagfolk inden for branchen i det hele taget. Jeg synes, jeg får veldig, veldig mye for medlemskontingentpengene mine. Sammen kan vi gøre mere. I gang med bandet her Infernal i 12-13 år, jamen der lider vi faktisk, synes vi, stadig under nogle ting, vi måske skrev under på for 10-15 år siden. Ja. Og det er vi blevet for gamle til nu. Nu skal der bare være orden på det. Er der gode hjælpere at hente, hvis man skal have sit musik frem? Masser af gode råd. De advokater, du finder andet sted, altså uden for fagforbundet, ja, de ved faktisk ikke særlig meget om musikbranchen. Hvis vi havde haft højris ind over den, så tror jeg bare ikke, det var gået så galt, som det gjorde. Ja, så gør jeg alt, hvad jeg kan som en slags manager, kan man sige. Prøver at få skabt de bedst mulige kontraktvilkår for kunstnerne. Gateway er et tilbud. Gateway er en mulighed for de musikere, som kan selv og vil selv. Så det er en måde ligesom at få sine ting ud på, både som digital download og som fysisk plade. Det er rigtig, rigtig vigtigt at bevare rettighederne selv, at man altså har råderet over sin master, og man kan gøre med den, hvad man har lyst til. Jeg bruger min fagforening til mange forskellige ting. Vi havde en række arrangementer sidste år, hvor vores arrangør gik konkurs og ikke gav os vores penge. Så var vi inde og bruge jeres jura. Plus man kan søge støtte, hvilket er ret vigtigt, når jeg laver plader. I DMF er jeg også medlem af A-Kass, fordi det giver mig lidt tryghed på det, og det er jeg glad for. Jeg har også instrumenter forsikret med DMF, fordi det giver nok den bedste forsikring til det billige penge. Det koster mellem 22 kroner og så op efter, alt afhængigt af, hvor mange instrumenter du har, og den dækker uden selvrisiko, og den dækker så at sige enhver form for tab og beskadigelse af dit udstyr. Vi har gør meget ud af at have en effektiv skadesbehandling, så vi kan faktisk klare udbetalingen fra dag til dag. Medlemstallet er steget støt igennem de sidste 10-15 år. Der har været stor opslutning i musikernes kreds. Altså det har ikke været sådan, at den der lede ved faglig organisering, at den har stukket meget musikerne, snarere tværtimod. Der synes jeg, at musikere har været fantastiske at arbejde sammen med, fordi de har det der, hvad skal jeg sige, grundlæggende positive omkring deres musik og deres kunstart, og den måde, de laver det på, udøver det på. Det er, sammen med skuespillet går det for at være en kollektiv kunstart, hvor man er mange, der arbejder sammen. Det synes jeg har været positivt.